Hej, velkommen til. I dag skal vi lave en video, hvor jeg kigger lidt på YouTube, fordi der er sket mange ting, og jeg følger ikke helt med. Nogle gange så går jeg lidt ud af YouTube-gamet, og derfor skal jeg lige hoppe ind i det igen. Og derfor tænker jeg bare, at vi går ind her på browseren, og så ser vi, hvad der er nyt på YouTube. Cringe-tuben. Okay. Jeg gætter på, at det er noget med guldtuben. Hvem ved, altså. 17.000. Okay. Det må vi lige se. Hvad så, røvhuller? Jeg sad her for et par dage siden og så den der guldtuben fra 2015. Det var sgu meget cringy. Er du sindssyg? Og hvis du ikke ved, hvad guldtuben det er et awardshow, som jeg tror, at det er Splay, der afholder. Det er Splay, der afholder det, så ved du det. Men jeg havde lavet mig en god kop kaffe, og så havde jeg lænt mig godt tilbage i stolen. Og så har jeg brugt halvanden time på at se det fucking pis. Og det må jeg ærligt indrømme. Okay. For i og med, at det hedder guldtuben, så burde jeg have vidst, at det var fyldt op med guld. Og når jeg siger guld, så mener jeg ikke, det er godt. Så mener jeg, det er cringy as fuck. Altså, lad mig... Okay, guldtuben er cringy as fuck. Altså, lad mig sige det sådan. Novopleco, de vandt en award. Hader ham her gutten også virkelig meget, eller hvad sker der? Men i stedet for alt det fucking snak, skal vi så ikke bare se nogle klip fra guldtuben? Jeg kan godt lide, at de prøver på at gøre det så professionelt som overhovedet muligt. Men det fejler de så bare i for fulde hammer. Det jeg mener, det er, at man kunne kraftedeme godt lige research lidt, inden man laver sådan en fucking show her. Vlogger er Novopleco! Ja. Det klip, vi lige så her, det er et eksempel på, hvad du kan gøre, hvis ikke du er sjov. Altså, stænker du til at fortælle jokes, jamen så lader du bare som om, at du vælter og gør en helvedes masse ud af det. Det er jo bare... Okay, prøv lige, lad os lige finde ud af noget her, ikke? Albert hopper op, fordi han er fucking glad for, at han har lige vundet en award. Noget af det største i hele hans liv er sket. Så han falder ved en fejl. Det er ikke fordi, at han, du ved, falder for at få opmærksomhed, hvis det er det, du tror. Vi hører, at vi har vundet årets bedste sang. Men vi sender 1000 gange tak og hilsner herfra. Ja. Fordi I gider stemme på os. Det er utroligt granola. Novopleco, vi elsker jer. Ja. Det er utroligt granola. Hvad fanden er det for noget pis at sige, mand? Og lige inden Novopleco-drengen, de bliver alt for glade for, at City Boys, de elsker dem. Så jeg vil gerne lige sige, at jeg hader jer. Hvad har vi gjort ham? Jeg ved ikke, hvad vi har gjort. Jeg er virkelig bange, faktisk. Men jeg synes faktisk, den er meget sjov. Så jeg tænker, skal vi ikke sige noget mere? Jeg har faktisk fundet noget her, der lød ret grineren, faktisk. Den hedder spørgsmål til YouTubere. Så kan det måske være, at jeg kan svare på nogle af dem. Jeg har nemlig tænkt mig at lave en video med nogle spørgsmål til YouTubere. Det næste spørgsmål, det går til Christine Slot, og det lyder på: hader du virkelig dine fans? Og skal du være så fucking energisk i dine videoer? Og så lige et sidste spørgsmål. Slot, er det bare navnet? For det første så hedder hun Sloth. Det er ligesom en dovendyr. Og så tror jeg bare, at du ved, Christine, hun har en meget stærk personlighed. Hvis du ikke kan lide den, så lad være med at se hendes videoer, tænker jeg. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal svare det. Jeg tror ikke engang, de selv kan svare på de der spørgsmål. Det er ret svært. Jeg så også, at han havde lavet en video om oddmåls. Du ved, hele topic-emnet, det var bare oddmåls. Den hedder simpelthen, jeg hader oddmåls. Okay. Jeg glæder mig til at se det her. Her den anden dag, der sad jeg og så en video med de her 3 gutter, der kalder sig selv for oddmåls, eller hvad fanden ikke. Shout out til oddmåls, de er fucking grineren. Link ned i beskrivelsen. Hvis I ikke har set dem, så gå ind og se dem. Det er nogle af mine rigtig gode venner, de laver noget meget anderledes content på YouTube, og de er fucking sjove. Det var en video, hvor de rendte rundt på gaden, og faktisk bare provokerede folk. Til gengæld rendte de rundt på gaden, du ved, og lave noget content, som der faktisk er lidt originalt, i stedet for at sidde bag en computerskærm og bare svine andre til. Så jeg synes i hvert fald, at oddmåls, de fortjener nogle flere subscribers. Hvis folk de ikke har lyst til at så være med i deres fucking videoer, Så filmer man bare lortet, og så udstiller man dem på nettet. altså triple op på fucking cons, altså. Så du er ikke en kun ved at bare sidde og svine alle andre til på nettet? Eller hvad? Bror, man må godt have mening om tingene, men så skal man kraftedeme også, du ved, argumentere for det. Du kan ikke bare sætte dig ned, lave en video om, hvor meget du hader en person, uden at du ved, have noget baghistorie om det, hvorfor du hader ham. Du kan ikke bare sidde og sige, jeg hader Novopleco. Og jeg hader ham bare fucking meget, de er så cringe. Altså, hader ham bare. Jeg bliver altså nødt til at finde ud af, om han har lavet noget mere op på mig og Albert. Jeg bliver nødt til at finde ud af, hvorfor han hader så meget. Altså, hvad har vi gjort galt? Det er jo sindssygt det her. Altså, jeg er helt i chok. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Skal vi se, hvad han siger her? Det er hans 2500 sub special. Hvad så, røvhuller? Vi ramte de der 2500 subs den anden dag. Mit navn det er her på kanalen, der går vi meget op i at svine folk til, der er sørg for. Okay, det han siger nu, det er, han siger, på den her kanal, der sviner vi folk til.
fedt, mand. Hvis de ikke ligger noget originalt op på deres kanal. Altså, du ved, har du nogensinde hørt om Leafy? You guys remember the emo band that I made a video about a few days ago? You know, the one with the fucking human thumb? Bortset fra Leafy, han har argumenter for, hvorfor han havde ting. Men altså, jeg tror da, jeg har fundet Noah Plegos allerstørste hater, i hvert fald. Ej, bror, jeg ved godt, det er en meget anderledes video, det her, men jeg synes bare, det er så sjovt at se sådan noget der, fordi at folk, der begynder at sidde og hate på andre folk, uden at have noget argument for det, og du ved, bare gøre det for at gøre det. Det kan jeg simpelthen ikke se, du ved, ideen med. Der er rigtig mange, der har spurgt ind til min Tony på en håndserie, og om der kommer flere, og det gør der. Det gør der meget snart. Altså, det er fordi næste afsnit er lidt besværligt at filme. Der er noget klub og sådan noget, jeg vil ikke afsløre for meget, men det bliver fucking fedt. Og det tager tid at filme, der er noget, der skal skrive manus på det, det tager lang tid at lave, og det er et meget stort projekt, et meget andet, vi laver på YouTube. Så derfor kommer det til at tage noget tid, men forhåbentlig snart. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at vise jer episode 3, det bliver vildt. Glæder jeg til det. Så håber jeg lidt, at de synes, den her video var sjov. Jeg synes i hvert fald, det var meget sjovt at lige finde den her kanal der. Jeg vil ikke sige, hvad han hedder, fordi jeg synes ikke, han fortjener, at I skal ind og se hans videoer. Jeg synes, det er plat og latterligt, det han laver, så ja. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi i en anden video. Det var en kort og meget anderledes video, det her. Jeg håber, I nød den, så yes. Ja. I kunne godt mærke, at jeg blev lidt pissed over det der videoer der, men fuck det, altså jeg er så ligeglad. Og han må synes, hvad han vil, men jeg synes i hvert fald lige, I skulle se, men jeg synes, det var meget sjovt. Så vi ses, ha' det godt, vi ses en anden gang på Tony. Jeg skal lige sige noget sejt. Tony, the one and only, signer off.